Ja, kan I huske for et stykke tid siden, der lavede jeg en video omkring min egen Suzuki SV1000, hvor jeg kaldte det en værre lortedunk, hvor jeg fortæller om, hvordan man egentlig kan gøre en ringe motorcykel til en rigtig god motorcykel, og en motorcykel, man faktisk kan blive rigtig glad for, hvis man bare sætter ind de rigtige steder. Den video, jeg lavede der, den lagde jeg på YouTube, og den har fået rigtig, rigtig mange views. Jeg har fået rigtig mange henvendelser efterfølgende vedrørende den her video her. Rigtig mange kommentarer på den, mange delinger osv. Det er jeg super glad for. Tak for det. Jeg har også fået en del henvendelser, hvor folk de gerne vil have lavet tilsvarende ombygninger på deres egne motorcykler. Og der er kommet ikke mindre end 4 SV1000'ere, der skal have lavet noget hen af det samme. Den ene af dem, det er Kresten, som har afleveret hans Suzuki her bag ved mig. Kresten, han er forelsket sig i de her bremser her, som jeg har på min egen, og som jeg præsenterede i videoen her. Og vil gerne have de samme bremsekaliber, vil gerne have den samme bremsemaster, og en matchende koblingsmaster, og så nogle røde armerede bremseslanger. Og det giver jeg ham tilbud på, og det ender med, at Kresten, han siger, at det vil han sgu gerne på. Så han kommer op og afleverer motorcyklen, og mens han så står her, så snakker vi selvfølgelig frem og tilbage om alt muligt på den her Suzuki her, og han er godt klar over, at affjedring er måske et sted, hvor man måske burde sætte ind, fordi det er jo også noget af det, jeg snakker rigtig meget om i den her video her. Jeg tilbyder ham, at vi kan køre ud, hvor min motorcykel den står, og så kan han få lov at prøve at se og mærke og føle, hvordan min motorcykel den føles. Vi har nogenlunde samme størrelse, mig og Kresten. Han er lidt højere og knap så tyk, men nogenlunde samme størrelse ellers. Og vi kører derud, og jeg kan ikke tilbyde ham en tur, fordi det er her i vintersæsonen, og lortevejr og salt og så videre der, så det kan jeg desværre ikke. Men han trykker lidt på min motorcykel og kommer op og sidder på den, og så siger jeg kan godt mærke, at det er noget andet det her. Det føles godt nok helt anderledes. Vi kører tilbage til værkstedet, og vi snakker lidt frem og tilbage om hans motorcykel. Han vil godt have et tilbud på det her affjedring her. Han har også lagt mærke til, at jeg har de her store Motormaster Flame bremseskiver på i oversize, og dem kunne han egentlig også godt tænke sig at få et bud på. Han vil gerne vente med at få det lavet, fordi det hele skal også lige hænge sammen, og opgradering med kaliberen og det her, det er en stor post, så det hele skal lige hænge sammen. Og det er super. Men Kresten, han når faktisk kun lige hjem, og så får jeg en besked fra Kresten om, at han har snakket med hans kone, og hun har sgu givet grønt lys, så vi skal have gang i det her affjedring her. Han vil også godt have de her oversize bremseskiver her. Så den skal have hele armen, og i øvrigt så ender han også med at komme på rullefelt og blive trimmet der. Den er også med at få lavet det her problem, som SV'erne de har, hvor at magneterne i svinghjulet, de har med at løsne sig. Det får vi også lavet og så videre. Men nu skal jeg prøve at præsentere jer for jer alle de her ting, som Kresten han har fået lavet her på hans SV'er her. Hvis vi starter nede ved hjulet her, så har vi de her super fede hel bremsekaliber. De er ikke støbte, ligesom de fleste andre kaliber, du ser på markedet. De er fræst ud af en klump aluminium til den ene side og en klump til den anden, og så boltet sammen. Super fed bremsekaliber, der virkelig kan tage ved. Så er der en 320 mm Motormaster Flame bremseskive på. Det er 10 mm større end den originale, og de 10 mm, det betyder vanvittigt meget i forhold til bremsekraften. Hel har også leveret de armerede slanger her. Det er røde slanger, der går hele vejen op til Hels 19 mm bremsemaster, og så en matchende koblingsmaster. Og det kan selvfølgelig ikke stå alene det her, fordi bagbremsen, det ser jo tosset ud, hvis ikke at den matcher. Så her har Kresten også fået en Motormaster Flame skive på, og så har han fået en rød hel bremseslange på her også. Bremseklodserne vi har brugt, det er SBS RST bremseklodser. Det er en Racing Center bremseklods. Racing, det skal tages lidt i gåseøjen, fordi det er egentlig en track day klods den her, som er beregnet til gadekørsel/track days, og det er den eminente. Det er noget af det, der bremser aller bedst ude på gaden. Og samtidig så er de til at have råd til. De holder ikke lige så længe som en almindelig centerklods, men det er det værd, fordi de bremser seriøst godt. Det er den samme bremseklods type, som jeg i øvrigt selv kører med. Det er kun RST-klodsen, det er kun til foran. Bag til der kører vi med en almindelig centerklods, LS hedder den. Affjedringsmæssigt, der har vi monteret en fuld justerbar hyperbro. Det er nok noget nær det bedste valg til pengene, du kan finde til en SV1000'er. Du kan godt få en dyrere Biturbo, som også er bedre, men der er du oppe i meget
anden pris. Hyperproen, den koster 6240 kroner dags dato, og Bituboen, den koster 12.500, så der er en væsentlig forskel. Til at matche den her bagdæmper her, der skal vi selvfølgelig gøre noget forgaffelen, og forgaffelen, den er et kæmpe problem på SV1000'eren. Bagdæmperen er problematisk, men forgaffelen er virkelig elendig. Så noget af det, vi har lavet, det kan faktisk ikke ses. Vi har beholdt den originale forgaffel, men inde i forgaffelen, der har jeg monteret et Bitubo ventilkit. Det hedder et K-Fork kit. Og der er et nyt stempel, og der er nye retur- og kompressionsventiler i. Nye shims og så videre. Det er monteret inde i den her forgaffel her. Så er der monteret letløbs pakdåser fra SKF. Det er ikke noget, jeg monterer i alle motorcykler, men på cykler, der virkelig skal performe, og hvor der virkelig gjort noget ud af, der kan man godt kaste dem her efter dem, fordi de koster lidt mere, men de bidrager til gengæld med lidt lavere friktion og så videre. For at kan kontrollere olieflowet optimalt på justeringerne, så har jeg monteret nogle andre justeringsskruer til kompressionen her. Der har du nogle klik i nu, i stedet for at du bare kan tælle omgange. Og de her nåle her, de kan lukke og åbne væsentligt mere end de originale. Så det betyder en ret stor forskel, når den her den skal justeres ind. Ellers, udadtil, er der ikke nogen forskel at se. Der ser den meget original ud. Så det er kun kendere, der vil kunne se, at der er gjort noget ved den her SV1000 her. Men vi skal selvfølgelig ikke stoppe her, fordi Kredsen, han fik jo selvfølgelig også lige nyt kædekit i 520 med en DID ZVMX 2 kæde på i guldfarve. Og alt i alt, så er det her bare blevet et bæst af en SV1000'er. Det er helt vildt. Altså, det er... Jamen, jeg ved næsten ikke, hvad jeg skal sige. Prøv lige at tjekke sådan en detalje som den røde koblingsslange her, ikke? Altså, og det går bare igen hele vejen. Den er så meget lavet færdig, den her SV1000 her. Og jeg er sgu ked af at må sige det. Jeg troede faktisk, den var en af de bedste SV1000'er i Danmark. Jeg tror sgu Kredsens, den kommer til at slå den. Der er kredset mere for detaljerne. Så jeg må lige op mig og så få fundet muldvarmen frem og få bestilt nogle stumper til min også, så min den kan matche det her. Kredsen, det bliver du pisseglad for. Og I andre, hvis det her det er noget, I har lyst til at skal kigge på jeres egen motorcykel, så giv mig et kald, eller send mig en mail på info@pitboxen.dk, og så får vi kigget på det til dig. Der er 2 SV1000'er mere på vej ind, der skal have noget lignende af det her. Så det bliver spændende. Der ruller nogle cykler igennem. Det er super fedt. Kan I have en rigtig, rigtig god weekend derude?